Vi har undersøgt, hvordan vores forbrug bidrager til den danske økonomi. Når vi køber Kim's-chips, bidrager vi til den danske økonomi, fordi de oprindeligt kommer fra Danmark, hvilket betyder, at de er produceret i Danmark. I 2007 havde Kim's-chips en omsætning på 545 millioner danske kroner. Altså er der en stor efterspørgsel, som er med til at fremme den danske økonomi. Og ved at der bliver købt så mange chips, må de jo også betale mange penge i skatter og udgifter. Den offentlige sektor får derfor mange penge fra Kim's-chips. Når vi køber hårshampoo fra henholdsvis mærkerne Schwarzkopf eller L'Oréal Paris, støtter vi ikke den danske økonomi, da disse to mærker bliver produceret i Tyskland og Frankrig, og er derfor en del af den danske import. Nu vil vi så forklare ejendelens bevægelse i det økonomiske kredsløb. Kim's-chips, når en husholdning køber denne vare, leverer de penge til den offentlige sektor i form af moms. De resterende penge går til den pågældende virksomhed. Derefter bruger virksomheden penge på udgifter i form af løn til husholdningen. Derefter betaler husholdningen skat af denne løn, som går til den offentlige sektor. Kim's-chips bidrager også til den danske eksport, da de eksporterer deres varer til udlandet som f.eks. Tyskland, England og Grønland, som så hjælper med at vedligeholde betalingsbalancen. Når en husholdning køber en shampoo fra f.eks. Schwarzkopf eller L'Oréal Paris, støtter vi den danske stat via moms, men også det land, varen er produceret i. De penge går til løn til deres medarbejdere samt produktion af varen. Af løn betaler husholdningen så skatter, som går til det pågældende lands statskasse. Dermed støtter vi både den danske stat samt udlandet. Denne balance fremmer betalingsbalancen, som gør, at der er en god balance mellem vores eksport og vores import. Dog er det også til den danske stats fordel, at der er mere eksport end import, da det giver flere penge til statskassen.